Hi, here comes March Mandala. I like it. It's so simple and beautiful. Hallo, hier ist March Mandala. Es ist ganz einfach und schön. Hej, nu er vi kommet til March Mandala. Prøv at se, hvor fin og enkel den er. Jeg kan rigtig godt lide den. Den bringer lidt forår med sig. Jeg har leget med mix grå farver her. Med hvid, fra hvid til sort og 2 grå. I've been playing with the grey colored, white and black. And to these colors I put a very light pink and a very light yellow. And it almost looks like candy. Licorice candy. Jeg synes, det har været sjovt at lege med farverne. Det der med at tage gråtoner og så tilføje nogle helt sarte pasteller. Det er altid let at sætte farver til gråtoner, for de vil altid blive fremhævet. Jeg har lige prøvet at tage nogle toner med. Es ist immer sehr einfach. Farben zu die graue Farbtönen dazu zu setzen. Ich habe hier die Farben in breitere Streifen, so dass ihr mal sehen könnt, was passiert, wie gut andere Farben auf diese neutrale wirken. Da kommt so ein Kontrast. Und diesen Effekt habe ich hier für March Mandala genutzt. Jeg har simpelthen udnyttet den kontrast, der kommer ved at sætte dem til gråtonerne. Hvis I nu gerne ville have haft nogle andre farver til, så har jeg lige taget nogle med her, så kan I se det samme. Hvis man har, kan man se det, Julie, her? Så det sker det samme. Især den sorte giver jo en vældig kontrast. Så har I nogle andre yndlingsfarver end de her, så kan I også prøve det af med det. I kan se, jeg har også brugt dem lidt til smykker, for jeg synes, det giver en rigtig god effekt. Nå, teknikken. Die Techniken, die ich verwendet habe, ist auch nur wenig. Also das sind diese Ring-Quillingstifter. Jeg benytter de her ring-quillingstifter, og dem kan I lære, hvordan I skal lave i det her spring. Og så er der brugt mandala starten der. Jeg kan lige prøve at vise dem her. Og der er jeg simpelthen valgt at bruge de sorte til at lave outline på. Og så putter man simpelthen ind. Det har jeg lavet en lille. Det er tydeligt at se her, at den er lavet på den lille ring. Så putter man den indeni, så man får sådan en omkreds eller en outline. I've used the rings and the mandalas to make outline on the figures. So it gives a wonderful effect. It's so easy to do and to play with. I'd like to show you how you start with this March Mandala. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan jeg starter med at sætte dem her sammen, for det er jeg ikke sikker på. Altså først laver jeg jo mandala og putter de her små i, som der står på opskriften. You know how to do that from the instruction at the template. But the start here, I just thought it might be nice to know how I start out with this. Here I want these to be loose, so we can put figures in. Jeg vil gerne have det her, det er løst. Ich möchte, dass die hier bleibt lose, so ich will gern hier, das ist bloß hier und hier. Ich lasse das Loch frei, also lad midten være fri. I don't glue here at the center, because then I can put in the pin from the start. Dann kann ich die Nadel von Anfang an reinsetzen und dann setze ich das hier dazu. Så sætter jeg det her til, og så sætter jeg faktisk kun
nåle ned omkring. I put it wrong. Der må vi lige rette. Det er jo meget vigtigt. Jeg kan I bare lige se. En gang til. Once again. I had to turn it right, didn't I? Once again, we see if the glue is okay still. I like the center to be nice because I would like this to be without anything in the middle. Surely you can put something on if it doesn't go right, but I think it is beautiful the way it comes together here. So now you can put something in everywhere and it should be glued okay. You can add a bit extra glue here and you can do that at the very last as well. But this should be the easiest way to start. And now you're ready to put in and go on. Here I would like to show you how we can make this March mandala in an easy way. I tried so many ways to put them together, and when I was sure how it should be, I let the pin stand here. Ich habe so vieles Verschiedenes hier versucht bei March Mandala, wie man die Teile zusammensetzen können. Und wenn ich jetzt sicher war, habe ich die hier stehen geblieben lassen. Und dann ist es möglich für mich, bloß drauf zu kleben. Und das ist natürlich total perfekt, dass man das so schnell machen kan. Se, jeg har prøvet så meget forskelligt, så nu er jeg færdig med den runde. Med de her dele, så har jeg simpelthen sat dem op, kan I se det? Og så, lige se om jeg også skal have lidt. Og så har jeg ladt, hvad hedder det nu, nålene sidde i, så jeg ved nøjagtigt, hvor de skal hen. Nu har jeg lim på, så nu skal jeg lige skynde mig her. Så, men jeg synes, at det gør det meget nemmere at få den placeret. Det er ikke altid, man vil kunne det, men det kunne jeg altså lige ved den her. Og jeg ved jo også, at der er mange af jer, der sidder og prøver af først. Så var det fint. Det kan man altså gøre ved den her. Lave alle delene, og så uden at komme lim på, så kan man lige prøve at sætte nåle i. For jeg holder mig altså rigtig meget til linjerne her. Kan I se, så dem her, de går ikke helt i bund. De sidder herude langs med den linje der. Så det er en rigtig fin måde at montere dem på. Det er så hyggeligt at sidde og sætte dem sammen, ikke det? Det var lige en smart måde at gøre det på. Sådan. So have a lot of fun doing this yourself. See you again in April. Ha' det nu rigtig sjovt med at lege med de her kontrastfarver. Og jeg håber vi ses igen i april.
Hej hej.